Så jeg kom i lære i 66. Da jeg var næsten fyldt 15 år, ikke? Det skulle man være. Altså, jeg var jo heldig på den måde, at jeg fik en læreplads i et stort firma, som hed Møllmann og Kompagni. Og der er dengang, tror jeg, der var, ja, det tror jeg faktisk, der er næsten af i dag igen, nu er omkring 100-150 svende. Så det var et stort firma, og fordelen ved at være i et stort firma, det var, at man ikke var, at tænk, hvis nu man kom i lære hos den lille mester, som var et dumt svin, og han havde en svend, som også var et dumt svin, så er 4 år altså lang tid at gå igennem med de to idioter. Ikke? Her kunne man så sige, ja, kan jeg ikke komme hen til en anden svind, for vi kører ikke så godt sammen, eller omvendt. Så det var en rigtig stor fordel at være i et stort firma. Plus at de lavede jo alt muligt arbejde. De lavede jo ikke kun én ting. Altså gik rundt hos folk og vittede lofter og tapetserede, og så lakerede på døre og så ud og røret igen. Ikke? Så mange af dem, der var, altså nu har jeg jo ikke fortalt, at jeg kom i lære som maler. Selvom jeg sådan set ikke specielt ville være maler. Fordi jeg ville gerne være skuespiller. Men det får man altså ikke lov til. Altså, eller i hvert fald ikke i min familie. Så skulle man først have noget at falde tilbage på. Så skulle man have en uddannelse først, eller en faglig uddannelse først. Så jeg kom i lære som maler. Jack, min stedfar, han kendte mesteren. Og så ringede han til ham og sagde, jeg har ham her, han skal i lære hos dig. Åh, ja. Først skulle jeg have været i lære et andet sted hos kongelige hofmalere. Nu kan jeg sgu ikke huske, hvad de hedder mere, men det skulle fint skulle det være. Men de havde for mange lærlinge på det tidspunkt. Og så blev det så Møllmann i stedet for. Han kendte også nogle af svendene, der arbejdede. Så. Sådan var det. Altså, man kendte nogen, og så kom man ind. Ikke? Ellers kom man sgu ikke ind sådan nogle steder. Så sådan var det. Den lille korruption kom man ind i de gode firmaer. Ikke? Først så skulle man altid starte ude på værkstedet. Og ude på værkstedet, det lå ude i Brøndby Øster dengang. Og der blev man så blev man sat til at lave alt muligt lortarbejde. Altså mest at slive. Slive med maskiner og slive døre og alt sådan noget der, som skulle sprøjtemales eller bare skulle forbehandles og sådan noget der. Det var rigtig træls arbejde at gå der. Men det var ligesom, det skulle man have. Man skulle lære at slive, og det er sådan set også rigtigt nok. Man skal lave alt forarbejde, ikke? Og man skulle stå og spartle en hel dag. Så det var jo faktisk, det var faktisk meget godt, hvad man kom til der igennem. Så kunne man det, ikke? Og så var jeg så heldig, at jeg kom ud på Borups Allé, telefonhuset på Borups Allé, hos, altså i firmaet selvfølgelig, hos 4 meget søde svende. Altså, de var meget forskellige. Virkelig meget forskellige. Men de var alle sammen meget søde og meget dygtige håndværkere, alle 4. Og jeg var jo politisk aktiv på det tidspunkt. Jeg var medlem af Faglig Ungdom, og vi var ved at bygge Faglig Ungdom op og lave. Og jeg var med i Lærlingeforeningen og sådan noget der. Så de der svende, som også var politisk aktive, altså det kunne både være politisk, men det kunne også mest for mit vedkommende var det Lærlingeforeningen og fagforeningen, der var det vigtigste. Så blev der sørget for en, så blev der holdt hånd over en, og man blev ikke udnyttet på samme måde, som mange kunne blive udnyttet på med at gå og lave det samme lort hele tiden. De tog sig ligesom af en og hvad hedder det, sørgede for, at man kom til forskellige ting, og sørgede også for at beskytte en over for mesteren, der kunne være streng. Ikke? Nu var min mester faktisk meget sød mand. Dengang kom mesterne jo, de kom jo rundt til, de kom jo rundt og kiggede til de forskellige svende, ikke? Og så kunne de jo godt sætte kit i den, som det hed, så kunne de jo godt komme en kasse bajer, ikke? Og så skete der ikke mere den dag. Det var der meget af på det tidspunkt, at druk på arbejdspladsen, det var der faktisk. Og det var han mester selv meget dygtig til at sætte i gang, skal jeg hilse at sige.
Så jeg har haft mange sjove oplevelser med at få ham kørt hjem i taxa. Mester, så konen ikke opdagede det. Vi fik jo ikke en skid i løn, så man kunne ikke leve af den løn, man fik. Det kunne man skulle bo hjemme og have madpakker med og hele lort. Man kunne ikke hverken leve eller dø af det. Så den eneste måde, man kunne få nogle ekstra penge på, det var jo at fuske og tage arbejde og sådan nogle ting. Ikke? Gå med en svend ud og lave noget hos deres moster eller et eller andet, ikke? Så få nogle sort penge. Det var den eneste måde at overleve på. Altså hvis man skulle ud og have bajer og sådan noget og kysse piger, ikke? Altså man boede jo hjemme, man kunne ikke bo ude, mens man var i lære. Det fik man simpelthen alt for lidt penge til. Det var sådan en lille brun pose, hvor der stod, hvor mange timer man havde. Og så lå der, for man fik jo ugeløn dengang, så lå der 67 kroner i, ikke? I sådan en der. Man fik altid de der poser. Kom mesteren ud med, eller ham, der kom rundt med materialer, han kom rundt med de der poser. Og så var der nogle af svendene. De fik ikke nogen poser. Det var ikke, fordi de ikke havde tjent nogen penge, men det var fordi, at konen havde lavet en aftale med mester om, at den skulle hun have. For ellers gik han op hjem og ud og drak ildort op, ikke? Så de fik ikke nogen penge der. Så lavede de nogle gange de der aftaler, så havde konen og Svend så været ude hos mester en dag. Han havde rigtig bundhang over at være på druk i flere dage. Så nu har vi lavet en aftale her, at jeg skal have de der penge, og så blev den overholdt. Det var meget fint.